Jeg hedder Julie, jeg er 17 år gammel, jeg går på Handelsgymnasium Brønde, og så er jeg passioneret danser. Det jeg primært danser, det er street, og har også danset lidt ballet og jazz, men det er street-genren, jeg sådan engagerer mig mest indenfor. Siden jeg var helt lille, så har jeg danset og koreograferet selv, og dansen har altid været en del af mig. Her de sidste par år har det så været meget mere seriøst, hvor jeg faktisk er gået ind i stilarterne og virkelig bearbejdet dem. Og da dans altid har været en del af mig, så danser jeg hele tiden. Jeg danser i klassen, jeg danser ved busstoppestedet, jeg danser nærmest konstant. Og det er simpelthen bare så stor en del af mig, så jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre uden det. Når jeg danser, så kommer min passion virkelig frem. Det er tit, hvis man har haft en dårlig dag eller et andet, og hvis du så kommer til dansetræning eller bare danser derhjemme, så har jeg det bare bedst. Det er ligesom der, jeg er i mit moment. Det er det, der passer bedst til mig. Jeg kan sådan mærke, hvis ikke jeg har danset i måske 2 dage eller sådan noget, så kan jeg mærke, at jeg bliver deprimeret. Så når jeg har danset, så er jeg bare fyldt med livsglæde. Jeg har simpelthen gået på mod til alting, og kan virkelig overskue hele verden nærmest. Fordi når der er så stor en del af dig, så er det også bare som et eller andet drug, du bare skal have. Og det er virkelig noget, som holder mig kørende. Det ser jeg meget på i min undervisning, det er at skabe et form for fællesskab på det hold og dem, jeg underviser. Det vil sige, at jeg vil gerne have, at jeg har en nærhed til mine elever. Fordi at hver gang jeg danser, så er det noget personligt. Derfor så vil jeg gerne give noget af min personlighed videre til dem. Så det er ikke bare mig, der står nærmest og dikterer, hvad vi skal gøre, men de kan ligesom mærke mig som person, når jeg danser med dem og underviser dem. Og derfor så elsker jeg også det forhold, man får til sine elever. Fordi det bliver ikke bare, man kommer, man danser, man går igen. Der er noget hygge, der er noget snak, vi lærer, vi har det rigtig, rigtig sjovt sammen. Og vi griner både af hinanden og med hinanden selvfølgelig. Mine fremtidsdrømme, hvis jeg sådan virkelig skulle drømme stort, så var det, at jeg skulle tage en professionel dansuddannelse i København, og så stille og roligt få min egen dansekarriere, blive et kendt ansigt inden for dansen, hvor jeg kommer ud og performe, ud på scener, ud til shows. Derefter så vil jeg gerne etablere mig som koreograf, så det er mig, man ringer til, når man lige skal have en koreografi til et eller andet mega kæmpe show. Og derefter så vil jeg gerne opstarte mit eget dansestudie. Og det er faktisk det, som jeg stille og roligt er begyndt på nu, hvor jeg er i gang med at etablere JV Dance Workshop. Jeg begyndte først at danse seriøst for omkring 3 år siden. Jeg har godt nok danset hele mit liv, hvor jeg selv har lavet koreografi og haft en stor glæde ved dansen. Men det var først, da jeg kom på efterskole, hvor det her med stilarter ligesom blev ligesom skåret ud i pap for mig. Og hvad du egentlig kan med dansen. Det er som om danseverdenen ligesom åbnede sig op for mig. Jeg havde slet ikke oplevet den før. Og så blev jeg simpelthen bare nærmest enig med mig selv om, at det er det her, jeg vil. Fordi at det er det, jeg elsker allermest. Og jeg ved, at jeg ikke kan klare mig uden det. Så hvorfor skulle jeg ikke blive professionel danser, altså? Jason! Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl they need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on me. You know the words in my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me.
conmigo. We can make nothing 3 or 4. Oh, yeah. Those cardinas close to genius. Sold out arenas, you can suck my penis. Gilbert Arenas, guns on deck. Chest to chest, tongue on neck. International oral sex. Every picture I take, I pose a threat. Bold up jet, what you expect? Her pussy so good, I bought her a pet. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk to me. Talk dirty to me. Get jazzy on. What? I don't understand.